Tequila. Hej YouTube. Og velkommen. I dag spiller vi noget World of Tanks. Vores anden, eller vores første episode af World of Tanks, den var ikke særlig god. Lyden, det var lidt, det var lort til. Fordi der er nogen, der lige Можно Men nu Тогда городскую карту ставлю. jeg går lige en indstilling, så Okay, I kan høre, det er hvad det. de der noobs, de siger der. vi skulle ikke kigge på. Hvornår begynder vi? Hvor er det hernede? Så. Nu kan vi køre den. Røvhul. Sådan, mand. Men hvornår kommer vi ind i banen? Tror jeg, vi snakker. Jeg ser lige, om de vil. De er russere. Russian. It's so good. Fuck, mit hold kan til vinde. Ja, okay. Jeg skal lige boom. Hvad laver du? Boom. Boom. Vi sætter lige videoen på pause, indtil vi kommer ind i game. Vi kommer lige om 2 sekunder. Ja, så er vi tilbage i YouTube. Og vi kom ind i en bane. Ja. Og vi kom imod hinanden, vi gjorde. Mig og Benjamin, vi kom imod hinanden. Skal vi sådan en aftale et sted, hvor vi kører hen, og så smadrer vi to hinanden? Okay. Men Nej, vi spiller bare så godt, vi kan for hver for sig. hvor meget liv har du? Har jeg 2.000. flere? Jeg har mere liv end dig. Hvad er du? 2.500? Du har 400. Men jeg har 4 skud lige efter hinanden. Ja, jeg har 21 skud lige efter. Det har jeg. Ikke 21. Og hvor mange så? Du har en gang. Du er skudt en gang. Så jeg Hvor har 4 der. meget, meget skader de? Eller 1000, tror jeg. I hvert fald 600, tror jeg. Så er vores battle begyndt. And I going to kill Mikkel GT. And I'm going to kill you. Benjamin. Boom. Og friendly chat. Fuck, der kommer en stor en. Jeg hader Jesur, de fucking stod. Anyway, these come det der hjælper ikke så meget. Jeg tror, jeg har fundet dig, Benjamin. Hvis det er en, der hedder AMX50B kamprum. Ja, det er dig. Kommer sådan, jeg kan smadre dig. Not kill the Archie. Be friendly. Der har GT. Nu går jeg op og snigskytter ham med 4 skud lige i røven. I kommer bare ind. Du kan godt skyde mig nu, men jeg kan ikke skyde dig for 10 skud. Hvad fuck skete der? Det var jeg dræbte dig på et hug. Oh my god. Fuck, han er heldig, mand. På et skud. Det er sgu sindssygt. Ja. Fuck, han må være vildt overpowered. Fuck, du slænger en muligt, der kan skade så meget. Ja, jeg dræbte en. Hej, jeg kan se dig er i kamp mod ham der. Smadrer. Ej, fuck. Du giver ham ingen noget. Jeg har fået dræbt 2 nu. Fuck, hvor holder jeg skikke mod? Fuck. I har bare sådan en kæmpe en tilbage. Er det den her? Ja. Jeg sniger en tager ham lige der. Nå. Pas på.
Jamen, jeg laver bare lidt sjov med ham, for nu kan jeg ligesom se, hvor han er på din skærm. Og så når han bare lige er kørt rundt, så smider jeg totalt. Hey, I got my first kiss today. Oh yeah, we're gonna kill the E100. Shit, jeg tror der er han. Og han praller af. Fuck, hvor er heldig. 3. Øj, hvor er det bare lort. Jeg skal nok lige tage en kampvogn, der ikke er så overpowered. Jeg tager en kampvogn, der pisser over. Kasko. Jeg tager bare den her, ligesom ham der. Den Kan man ikke gå ind og så lige vælge en anden? Det gør den, og så er der Teams, så skal jeg lidt hurtigt, for så popper det der ned op. En mouse, den er fucking overpowered. En mouse. Hvor jeg lige går forbi mouse. Der. Hvad er det, du have? Hvor er den? Hvorfor en? Den jeg leder efter. Og hvad er det, du leder efter? Der er den der kan skyde over hele banen. Hvad er den? Det er vildt dårligt i en by, for den kan jo ikke skyde. Den kan kun skyde. Hvad med den her? Men den er jo også vild endelig. Jeg vil bruge det en af de der to, hvis du skal være overpowered. Er den her god? Ja. Hvad med den her? Den er endnu bedre, synes jeg. Den der var indlæg. Hvor meget skader den? 600 lader mega hurtigt. Hey, I got my first date. Jeg har taget den, der nakkede dig på et hug før. Men vi pauser lige igen, indtil vi kommer ind i en bane. Ja, så er vi tilbage i YouTube. Ja, og mig og GT kom på hold. Det er også Det er mig, der er her. Prøv at se her. Skal vi to ikke bare holde totalt meget sammen? Jo. Jeg har en god idé. Vi kører lige ud bag det der springvand. Ja. Vi prøver at GT. Det eneste sted, I kan skyde igennem det her. Det eneste sted. Er det? Ja, altså også bagfra. Men her fra siden der kan de overhovedet. Men du skal holde sådan lidt skævt fra siden. Du skal ikke holde sådan lige sådan der. Men sådan her. Okay, 3, 2, 1, 0. Let's Vores go. problem var, at vi er meget langsomme. Ja, vi er rigtig... allerede trafikpop. Nu kommer de to motherfucker heavy. Flyt dig. Vi skubber ham foran os. Husk, vi gør det for at hjælpe, dude. Husk, vi gør det for at hjælpe dig, dude. Vi spørger ham. Ja. Pløk ham. Bare pløk. Og der. Okay. Vi kan smadre ham sammen. Nej, let's wait. Fuck. Fuck, hvor du heldig, han kun ramte dit track. Track. Ja. Kan du ikke se, at du lige kan skyde i hans stud der? Ej, fuck. Godt, det er dejligt. Kom, vi kører videre. I take the next shot. Oh shit. Derfor kom den er pisse stor. Okay, lad os tage ham. Vi kan tage ham for... Ja, han missede ham der. Det er baby shit. Han kommer der, jeg kan tage ham. Oh shit, der er et eller andet, der er i stykker ved mig, Benjamin. Hvad er det? Det er den lavfod. Okay, kan vi ikke lige reparere den? Kan du lige Det er gøre lige det? meget, det gør ikke så meget. Fuck, jeg fik et skud der. Fuck, du mistede meget liv. Hvordan reparerer man? Bare, kan du lige... Men det skal du ikke, når du bare ødelægger dit track. Det skal du, hvis din gun eller noget går i stykker.
Vi tager ham bagfra. Oh shit, skal vi tage ham der sammen? Ja, så kører forrest, fordi jeg dør. Okay, pas på, jeg tager ham først. Det er han skadet af cirka 1000, så han går igennem. Shit, jeg er skudt. Skyd dig, skyd. Kom. Vi skal bare om på siden af ham, for han kan jo ikke dreje. Er min kanon gået i stykker? Prøv lige at kigge, Benjamin. Benjamin, er min kanon gået i stykker? Skyder ham fra siden. Jo, jeg skal lige reload. Nej, det er bare lige. Gør sådan der. Okay, jeg tager ham bagfra. Ja, jeg ramte jeg ham ikke? Men det føles skud foran. Ja, jeg tager ham på Så siden. kommer også en der. Okay, tag ham, når han er død, ham op på bakken. Fuck, han holder bare der camper. Okay, jeg kan skyde ham igennem her. Ja, det er godt. Jeg holder bare, jeg klikker på. Okay, du kan også skyde ham fra neden foran. Fuck, han bliver omringet. Det gør han. Der døde han. For ham der er også kæmpe. Eller ikke for os, vi kan bare kæmpe på ham, tror jeg. Hvad så? Okay, er du klar til at skyde? Nej, jeg er 6 sekunder. Så skal vi bare skyde på en slagfod. Og ja. Så kan han ikke dreje. Sådan der, når jeg ødelægger. Ja, lad os komme over til ham. Det er virkelig bare et problem for ham. Han kan jo overhovedet ikke dreje eller en skid. Smadrer hans slagfod. Ja, jeg skyder. Ja, jeg har skudt den. Men har du ødelagt en slagfod? Og kan han stadig skyde? Oh shit! Jeg kan ikke køre. Lige meget, vi har nakket ham snart. Sådan. Vandt vi? Nu mangler en. Jamen, kan du så ikke lige hjælpe her? Jeg kan ikke køre nemlig. De er i gang med at reparere det. Okay, kan du ikke lige vente? Ja. Au, Fuck ham R-team der. Ja, min motor er gået i stykker, Benjamin. Ja. Jeg døde. Og din ven. Frem for dit hold. Nej. Hvad? Er mit eget hold? Fuck, så lige idiot. Jamen, jeg har fundet alligevel. Nå, vi tager lige en kamp mere i den her episode. Og vi kommer tilbage, når vi lige har spillet den. Ja, så er vi tilbage i YouTube. Ja, og den her gang, så kom vi desværre imod hinanden, selvom vi lige havde planlagt at være de to hurtige, som var smadret alle. Men nu bliver de to hurtige imod hinanden. Og jeg kommer til at nakke det så meget. Jeg bruger guldskud, så skader jeg cirka 600. Hvad for noget? Guldskud. Så skader jeg meget mere. Og jeg bruger også kaffe. Kaffe og kringler. Det gør mig 10% bedre i alting. Mm-hmm. Du kan også bruge guldskud. Ja. Er det guldskud? Hvor mange skyder de her gange? Også 5. Men de skader mig, men jeg går igennem mig. Let's fight. Den kører hurtigt. Ja, det er en af de hurtigste tiger, hvis det ikke er den hurtigste. Ikke ham. Nej. Okay, Benjamin, vi går lige over for hinanden. Ja, mit hold, de nakker dig, så de holder lige om bag. Okay, så kom over på den her side. Fuck. Oh shit. Har du lavet? Jeg har ikke skudt endnu. Jamen, har du lavet? Mener du? Ladet? Hvordan lader man? Jeg nakkede en på et hug. Hvordan lader man? Det er, når du kan skyde. Au! Det er bare mig. Du rammer bare ikke. Fuck, jeg fik et hårdt skud. Ja.
Jeg har allerede dræbt en fra dit hold. Fuck, jeg dør nu. I gotta run now. Hele dit hold er bare kørt derover, de smadrer bare alt. Fuck, jeg ser ramt. Fuck dig, Benjamin. I gonna reload right now. Fuck! Han ramte skidt. Jeg dræbte farmand der. Så heldig. Nej. Fuck, det er uheldigt. Fuck, det er uheldigt. Ej, hvor er det uheldigt, det der. Fuck, det var så heldigt, at de nakkede mig der. Fuck, hvordan kunne jeg ikke ramme alle igen? Nå, men er det ikke her, hvor vi slutter den her? Er det ikke anden episode? Ja. Nå ja, det skal være lidt dramatisk. Fuck, I dræber dem bare. Eller vi tager lige en speciel battle. Hvor bliver det? Vi tager lige en mega speciel, og så skal vi tage... Du tager den her, og jeg tager Men jeg kører og henter ham. I er alene hjemme, ikke? Ja. Hvornår skal du hjem, Mikkel? Ja, så vil det være... Det var lige Benjamins far, der lige kom ind og styrer. Not so good. So good. Ja, man. I'm gonna take you up. Okay. Det slutter med en mouse imod en E100. Og der er egentlig mange, der gerne vil se en video, hvor en mouse er imod en E100. Men alle de videoer, der er lavet der, er der ikke rigtig noget lyd på, hvor de bare skriver sådan. For eksempel, ikke? Altså, det er mega newbie. Ja. Okay, hvor du... Nå. Vi starter sådan rimelig stejl ned bakken. Hvis du kigger der, så starter jeg lige derovre. Hvor? Der. Ned ad den bakke derovre. Den er mega lille, den her bane. Let's go for it. Og du er noget hurtigere end mig. Yes. Skal man overtage base? Eller? Ja, vi skal også blikke hinanden. Skød jeg? Nej. Nu er nødt til at på guldskud, ellers gør jeg aldrig igen. Du skulle da have mere liv end mig. Ja, du skader dobbelt så meget som mig. Du er også mere pant end mig. At dem har skuddet med nu, er det ikke guldskud? Jo. Nej, det er sgu dumt, jeg holder hen min mouse.
Du vender os bare lige siden til. Nej, jeg kan ikke skyde dig under den her. På min side, mand. Nu kan jeg skyde dig. I morgen. So fucked. Fuck, Hanno. Du mister bare ingen liv. Det er også fordi Benjamin. du vidste ikke, at du skal skyde lige der. Okay, Benjamin. Slap af. Relax. Fuck, du er dum, du holder siden til, mand. Nej, what? I gotta destroy you. But you can't, because I hold right here, and I can shoot you in the turret. But I can shoot you in the turret. No, fordi du kan ikke trænge igennem. Nej, du vil lade min gun. Yeah. Men lige så... Ej, den sidder fast. Jeg kan få den ned eller noget. Heller. Men nu kan jeg. Okay, jeg vil lige få en lille bit af farmen skud fra siden. Du skal nok ikke lige skyde i tårnet. Kom væk. Fuck, hvor du var. You're gonna kill me. But I'm gonna kill you first. Who is reloading fast? Okay, blød. Okay, vi tager et skud på samtidig. Nej, Benjamin! Nej! Fuck, det var svineristisk. Svin. Du skriver bare helt sådan i tårnet. Nå, det var vores episode For i dag. Vi ses i næste episode af World of Tanks. Hej hej.